Hvad er det nu? Hvad patter. Hallo? Hallo? Hej. Er det ikke sjovt? Jeg har ikke engang prøvet det. Der dulker, der får soløjker, der blablabla. Jeg vil krasse mig også godt til pandekager. I need to know. Come on. Det er ikke sjovt det her, det er ikke sjovt det her. Hvordan finder jeg ud af det? Z. X. C. Hvis jeg trykker på X, så dør jeg. B. Du er ikke i købezonen, lol. Nå. Hvordan gør man? Helt seriøst, hvordan gør man? Tag alt andet end et. Hvorfor? Tak godt. Ding dong. Jeg kører på 205 fraps. FPS. Ja. Altså, mens du optager eller uden du optager? Uden? Uden? Jeg kører med 30, mens jeg optager lige nu. Optager du? Ja. Så du optager, jeg sidder og spiser. Fuck det klipper jeg vi ud. Nej, det var meget bedre. Hallo? Hallo? Hej. Hej. Min mor skulle bare lige fortælle mig, at jeg ikke må drikke energidrik. Hvorfor? Man kan dø. Det kan alle mennesker. Det kan de gøre af hvad som helst. Altså. Det er livsfarligt at drikke energidrik. Ja, så siger vi det. Allerede en i sporen. Hvad? Der var en i vores sporen. Ja, jeg er inde i vores spawn. Det skulle jeg nok ikke have sagt. Tak. Okay, så ved jeg bare, at jeg ikke skal dræbe dig. Jeg står oppe i en campingvogn. Okay, jeg kommer lige over for at fortælle dig, hvad du er. Du må ikke dræbe mig. Nej. Jeg må ikke dræbe dig. Du må ikke dræbe mig. Hvordan fanden ser man så selv i tredje person? Jeg ved det ikke. Oh my god. Nu er du ikke. Nu er du sådan... Du er en... Gå væk. Du har papirer i. Hvad? Du er sådan en arkivting. Arkivskab. Hvad fanden laver jeg så der? Nej, du er sådan en lille skuffe. Gem Fuck, dig her. gå væk. Gå væk. Gem dig her. Gå væk. Folk tror sgu da vi snyder. Nej. Gå væk. My god. Gå væk. Ikke dø. Nej, så døde jeg. Вы любите лабиринты и опасные я приключения. Тимур. Сервер. Gør lige det sådan en mega mongol band der. Woohoo! Dø nu for helvede. Der var. Der. Skal jeg hjælpe dig? Der er en kasse, der gemmer sig. Jeg joiner Spectators. Det synes jeg er sjovt. Hvad er det? Hvad er spectators, Thomas? Spectators. Hvad er det? Dem, der kigger på. Nå, nej, du skulle da være med. Mm. Jo, for det skulle da Mr. TT Gaming det her. Det skulle da ikke Skov Gaming, vi laver til lige nu. Nå. Det tror jeg sgu da, det var. Det var det ikke. Oh my god, du er bare handicappet. Og dig, du er bare... Dig der! Ved du hvad du er? Ved du hvad du er? Du er meget klog. Ja, det skulle godt se. Этот сервер портала Расслабуха.ру. Ja. Jeg kan sgu bare også slå godt dig. lide panikere. Hey, Tobias. Hvad? Hvorfor køber du ikke våben? Nå ja. Okay, havgevær. Så jeg skulle lige... Shotgun. Nu er der en, der stikker af, fordi du lige pludselig havde en shot. 8, 7, 5, nej vent, 5, 4, 3, 2, 1. Nu kommer jeg! Okay, gør nej. Den var jeg. Okay, kom så her. Hvad fanden blev du af? Du mister liv. Kraftedeme ikke! Skal du komme her, din fuck? Yeah, man! Nikker! Ja.
Det her det er det perfekte sted at gemme sig. Ножички-тесачки. Hold nu Северный kæft, mand, med det Севастополь, pandekage der, Ягодный, mand. Бухару. Alle mennesker elsker pandekage for helvede. Fuck. Der ser jeg tid nu. Kom nu. Nu kommer jeg igen. Der jeg så dig godt. Det var det ikke så godt. Åh, men nej. Okay. Nej. Джейл, побег из тюрьмы. Сервер номер 10 на Hvordan fuck kan han finde jer så hurtigt? Han har 740 HP. Hvordan fanden kunne jeg dø? Når du bare går og skyder, så mister du liv. Skal vi sige efter den her bane, så stopper vi highlights nu? Ja, så må vi sige tak. For ja, tak fordi I så med. Husk nu at tjekke min egen kanal ud og det hele. Og Thomas'. kanal. Hvad fanden er det der? Det er noget... LOL! Hvad er det? Hvad for noget? Kig på min del af highlightsene, fordi det her, det rører med. Hvad fuck er det? Seriøst. Ej, det er... Ej. Hvad fanden? Вы любите лабиринты и опасные приключения. Crazy, Сервер man. номер 6 минигейм. Det kan ikke holde ud der. Jeg skal tilbage. Det var dejligt. Nej. Er det dig? Ja. Okay. Nå. Ja, skal vi sige tak, Thomas? Ja. Ja. Hvis jeg var lige at sige hvordan. Men sådan er det, når man laver highlights, der er motherfucker dårlige, men ja. Velkommen til.